Velkommen. Ja, det er samme aften som sidste Battlefield-optagelse, så det er ikke fordi, at jeg har den samme trøje på igen. Og hvad nu, hvis jeg havde den samme trøje på igen? Altså, jeg ved ikke, hvad jeg er, men jeg sveder ikke så intens, når jeg spiller. Volvo. Der fik jeg så også lige lidt en medgangskode til min ene computer, men det er heldigvis min skodcomputer, så den må jeg gerne komme og stjæle. Det er værd med min hovedcomputer. Og nej, jeg er ikke alkoholiker, må jeg være fri. Jeg kan bare godt lide. RDS. Easy at take it. Okay, wide angle. Det her laser shit her, det er altså ikke så meget for. Hvad jeg vælger, så vil det give en dårlig hype for at undtage laser. Jamen, så må vi have laseren på heavy barrel. Åh, det vil give meget. To accuracy of automatic fire. Ah, det går ikke. Det er sådan der, der kommer til at se ud. Den her har vi haft en del held med, den her granat her. Så lad os se, hvad der sker. Så lad os deploye. Jeg er ikke defibrillator, fordi jeg er det, man kalder en nærig son of a bitch medic, der ikke sætter pris på at finde sine kammerater. Jeg vil have en queen. Det er det vigtigste. Så har jeg en medic pack, en lille, og så har jeg min... Oh yes, my big fucking gun. Oh yes. Prøv lige at se den her grafik. Altså, det er jo... Og så hvis vi går ind i mellem træet, man... Too much of an awesomeness. Eller som nogen kalder det, Lensglare Simulator 2014 eller 2013. Ja, okay, lige bag, vi må godt se. Men sigtet virker bedre end det andet gør. Nu har jeg ikke så... Jeg finder ud af, at jeg prøvede det et halvt sekund eller sådan noget. Åh, lad mig se engang. Har vi ikke et team, vi kan join? Jeg kan på det der join squad, fordi at sikkert mine kammerater, de er så skide meget ude over banen her, der i hvert fald... Stadig ikke et øje. Hvis vi joiner det her squad. Join squad back. Har vi nogle kammerater hende. Dude, jeg har intet healer med. Au. Jamen jeg fik sgu da et kill, så står den til to. Et kill og to til. Men det skal nok gå. Vi prøver for det her til at gå fuldstændig lækkert og smooth. Der kan vi ikke spawn. Han er virkelig ude at skide, kan jeg se, for der er så mange fjender i nærheden. Jeg tager tro, han ikke. Det var sgu da meget lækkert inviteret. Jeg starter op med en masse... Jeg vil kalde nemme kills, fordi de kan se... Åh oh, nej, ikke hoppe op der. Ej, kommer der fra satans. Det er jo. Det er det fandme, det er lidt jo. Han er spillet om mikrofonen, så min mikrofon. Det er for meget popfilter, ikke? Som nogen tror, så er det fordi, det tager alt savlet, så det er ikke en ens mikrofon. Men altså, det er det ikke. Det er for at stoppe... Pust. Pustelyd og pis. Move. Fuck them up. Altså bare run like a sicko. Altså. Hans kammerat er der også. Okay, det er kammerat, der kommer nogle bitches. Står han kaster garanteret granat nu eller andet derhen, så er det dumt at stå der. Så er det måske bedre lige at løbe. Sniper fire! Godt, nu ved vi der er nogen lige heroppe. Lad os se der. Så bliver vi fattet pæk, okay? Åh, nej! Sid fast!
Det er bare sådan her, der ikke måske, at man sidder igen lige fast. Shit. Jeg kan ikke spurt. Åh, det sker så tit det her. Det er ligesom om min spurteknap, den ikke virker. Kom nu, spurt dog! Det er bare, hvis man lægger sig ned. Nej, jeg kan stadig ikke spurt. Pis, så kan jeg ikke komme væk. Jeg kan stadig ikke engang spurt mit tastatur. Det er en eller anden bug, der er i det her spil her, altså. Jeg kan ikke spurt. Jeg må klare mod min spurtknap. Jeg er en disabled soldier. Mit handicap vil sikkert dræbe mig, men jeg... I'm alive! Oh yes! Ah, stadig ingen sprint. Ingen sprint. Kom nu frem. Bare prøv nu lige at komme frem. Jeg ved, du står der. Kom så. Kom nu, Hans Christian. Yes. Jeg bliver startet til at dø, fordi... Åh, spurt funktion tilbage. Ej, nej! Ja. Tak. Vi er døde med det samme med ham der ingeniøren der, shit. Jeg er 13-4 score, ja, den anden, den har dræbt anden flest på os hold. Det synes jeg er meget fedt. Det går faktisk rimelig godt med det her maskinegevær her, AK-12. Det her sigte, det er i hvert fald bedre end de andre sigt, jeg har brugt, eller sights, jeg har brugt indtil videre. Det der, det er jo bare en redde for at blive skudt, altså det er det, jeg laver nu også, men... Jeg kommer lidt væk fra de andre, fordi hvis vi alle sammen står i den der skak der, og der er en anden, der kaster en granat eller andet, så er vi færdige. Vi dækker og ruder rundt om hinanden, og det går bare ikke. Så må man lige sprede sig lidt. Hvad fanden, er der flere derinde? Sat! Altså, nogen de drikker kaffe og X-ray, jeg drikker også meget kaffe, eller energidrik, jeg kan bare godt lige drikke øl en gang imellem, når jeg kommer hjem fra arbejde. Jeg kan drikke mig i hegnet, altså en eller to øl, vi snakker måske en eller to gange om ugen, så jeg drikker lidt. Jeg kan godt lide at drikke en god Royal eller grøn Tuborg, eller... Jeg kan også godt lide sommerspeed, det er heller ikke noget måde at sidde og sæppe lidt i. Det er sådan set udmærket. Jeg skal også drikke, hvad jeg har lyst til, mand. Jeg er en voksen mand i mit eget hjem, altså lad mig da være. Lad mig lige være her. Så må jeg lige være i mit eget hjem. Jeg måtte skyde min kamera, men der var lige lidt problem her. Okay, den forsvandt rimelig hurtigt. Det gør den da også. Så er det også en form for instant health. Jeg glæder mig fandme til at få det store medpack, men jeg har ikke spillet så meget som medic, eller assault, kald det hvad I vil, lige til at det bytte om på klassen, eller på navnene om ikke andet. Sniper, jeg kan lige lade med. Jeg kunne bare se skuddene ramme på siden af væggen, der hvor jeg sad. Bøsse sniper, mand. Jeg hader sniper. Ui, kan vi komme ind? Yes. Godt så. Nej, bare nogle fjerne.
Der var roligt nu. Det var ikke dig, jeg skød på, mand. Jeg troede, det var en fjende, der skød mig. Shit. Er der slet ikke nogen hernede fra? Det virker bare underligt. Når folk er op, så er det folk, der er kan de. Ja! Yes, mand. Fik lidt kæde med en granat. Det var fandme lækkert. Nej, hævn er sød, mand. Åh, ja. Det er som om, man spiller bedst, når man har det alkohol på det. Alkoholiker må egentlig taget være rimelig god til at spille Battlefield, hvis det havde nogen computer. Så hvis ikke det havde drukket alle de penge, du kunne bruge på at købe en rimelig syg gaming rig op, så... Så, jeg ved, det kommer hernede, måske kan vi lige nå at få dem i deres... Hans Allan. Det er godt, du kommer dernede nu. Så får vi lige ryddet op. Hvad er her? Rak og pak. Når man sådan lige pludselig bare sidder fast i et eller andet Hvorfor skyder jeg ikke? Er det noget nyt man ikke kan skyde når man hopper? Fordi det er anden gang som jeg har oplevet at når man sådan hopper ud for et eller andet og så skal skyde uden sigt, så er det som om der bare ikke sker noget. Fordi jeg havde skudknappen fuldt i bund da jeg hoppede over der. Lige snart jeg så dem, så fik den bare fuld smæk. Det er lige væk fra vores base, den her. Når flere dernede, så kan jeg få en granat. Ej, kom. Åh, så kommer der hele teamløbende derovre. Jamen, så jeg var nok fucked alligevel lige med, hvad fanden jeg havde gjort der. Netten ude, altså det er okay. Det svarer til min gamle score i Battlefield. Inden at 4'en kom, og jeg begyndte at hade Battlefield så meget på grund af... Det var sat op på, jeg brød mig ikke rigtig om det. Plink, det er plink. Nå, der er ikke nogen. Og så får de bare en bazooka. Færdig, død. Altså. Okay, det er deroppe, hvor jeg var op før. Ej, på sådan en sværm at lave, mand. Det eneste mulighed bare for at tage dem der, det er ved at hoppe ned i vettergang hernede. Og så... Håb på, at vi ikke står på for mange fjender hernede, så der vil være fjender. Ingen tvivl om det. Spørgsmål bare, hvor mange. Wow, hvorfor kan jeg komme ind? Åh, oh, shit. Det der med haden, der sidder fast i banen. Sådan ude i steder, som lige der hang der på eksempel, der kan man godt sidde fast. Skal vi prøve at lave den igen? Nå, det kunne jeg ikke. Sniper! Brutus! Kasse, mand. Ja,
Nu har jeg godt lidt vissen for, der er bare fights her, altså. Den her, hvad er den? Det var ikke den heller. Hvad helvede? Shit, mand, der var det eddermame tæt på. Jeg selv var klart af. Oh. Jeg ved, der er en fin i den her bygning. Spørgsmålet bare, om han er klar over, at han er ved at blive rendt over inden. Ja, det er han vist. Snipet. Oj. Det er man godt at røge derned. Hvad? Jeg skød dig så fucking mange gange, og du dør ikke. Det var da lige godt at satans. Efter han havde været knife-en, at han på en eller anden mærkelig måde var immun. Shit. Hvad siger den? 25-9. Jeg siger, det er faktisk det bedste score, jeg har haft i det, jeg er glad for, at I sidder og ser med. Nej, jeg har ikke startet optagelsen. Ah. Totalt sur, der sidder og filmer, og der bare går sygt godt. Og så... Du har ikke rigtig ved din optagelse. Enemy kill. See you, fucker. Thank you, the boy. Men ikke meget at gemme sig bagved her mere, det altså... Okay, ja, roligt. Kommer de derfra igen. LOL! Jeg er en af dem med, jeg er den anden med flest kills på, på min hold. Okay, der er en, der har det samme som mig, men... Prøv nu bare lige at have mig glæden lidt, okay? Ja, tag noget med liv dernede, inden jeg bliver sprængt smadret med en granatkaster, altså. Åh, det var ikke planen, det der. Pis. Kan vi vide om ham, idioten, der sidder herovre, når han ikke så mig? Fordi så kan han jo bare lige få noget granat at hygge sig med. En granat, det er blivet. Der står en sniper derovre. Pis! Jeg ved ikke, om vi når op til ham på tossen, der står heroppe. Jeg synes, jeg fik fyldt lidt patroner i ham. Det fik han altså. Det gjorde han. Ja,
Ja, nu er der nogen, der er stukket af. Hvad har vi her? Vi har en med 30 kills nu. Shit. Heroes hold står også bare heroppe. Altså, det får vi jo ikke nogen point ud af. Det gælder bare om at lave de runemo, og så hoppe ud. Lande. Lige ovenud på en fjende. Narkom. Tag hans ven ud. Ned. Kommer flere venner. Indser dør. Jeg fik to kills. Altså, jeg fik to kills på at hoppe lige ned i fjeset på hende. Hello, Mega! Og så på... Det havde været sygt, hvis jeg lige kunne få alle fire, ikke? Bare lige hopper ned og så bare lave rainbow ud over det, mand. Lige kommer flyvende ned, og så bare sender kniven lige i sækken på den første, og så bare plukker de sidste tre. Lige hernede. Det der overlever så deres base, så der er... Er der nogen sniper, der overlever blikket? Nej, så kan det godt være, vi har en chance for måske at blive... rundt her, og så op. Au! Wow, headshot middel. Wow! Wow, slap af, mange point! Okay, han havde sat sådan en C4 gange der, fuck ham. Men jeg fik lige en psykopat-medalje. 33 kills, jeg er den med flest kills. Oh yes! Hold kæft, den episke episode, der musik er ikke, han er blevet meget bedre. Er der bedre? Ja, det er rigtigt. Møj bedre. Møj bedre. Ja, ja, ja. Tak fordi I gør at kigge med, jeg håber I nød det her afsnit, som til vanligt, så smutter jeg igen. Jeg håber I nød facecam. Fordi ja, det håber jeg, I kan lige at se mit kedelige aften. I don't give a shit hår, og absolut ingen kasket, ingen halskæder, intet lige, ingen guld. Helt clean, som jeg plejer at være. Ha' det godt, når vi ses. Det var så ikke det knap.